Og så senere, så kan der komme aner. Ja. I en film. Nede i. Kan jeg lige køre lidt. Dejligt. Og så kan man sidde her. Så måler den. Den måler faktisk mange ting. Og jeg cykler 100 meter. 200 meter. Du ser det faktisk. Ja. Jeg skal også lige nå at lave en anden ting bagefter. Jeg skal have rykket sengen ud. Tre uger.